har set, at hvis vi har en funktion af to variable, og vi har en enhedsvektor, som hedder e1 over e2, eller bare e-vektor, og en enhedsvektor, det er jo en vektor, der har længden 1, så definerer vi den retningsafledede af funktionen af to variabler i retningen e i et punkt, der hedder x0, y0, på den her måde, at vi siger, at den retningsafledede i retningen e, det er lige med den partielafledet med hensyn til x i punkt x0, y0, gange så e1, altså første koordinaten til enhedsvektoren, plus og så den partielle afledet med hensyn til y i punktet x0, y0, gange med e2, anden koordinaten til enhedsvektoren. Og vi har jo set, at den her retningsafledet, den kan vi fortolke som, at det er hældningen af grafen i punktet x0, y0, f af x0, y0 hedder z-værdien jo, at det er hældningen af grafen i det punkt i e-retningen. Så den siger simpelthen, hvor meget hælder grafen, eller hvad er hældningen af grafen, når vi går i e-retningen. Og e er jo netop en enhedsvektor, så vi går ind i e-retningen, og så kan vi så se, hvor meget vi går op eller ned ved at se på den retningsafledede. Så definerer vi gradienten til en funktion af to variable, og det gør vi på den her måde. Vi skriver sådan en omvendt trekant, og det hedder nabla, og så er f, og så er x, y. Det er simpelthen den vektor, der indeholder både den partielle afledet med hensyn til x som første koordinaten, og den partielle afledet med hensyn til y som anden koordinaten. Så man kan godt tænke på gradienten her i første omgang som sådan en differentialkvotient, der indeholder både den partielle afledet med hensyn til x og den partielle afledet med hensyn til y. Det vi vil se, det er, at vi kan faktisk udtrykke den retningsafledet her ved hjælp af gradienten. Fordi der gælder, at hvis vi tager den gradienten her i et punkt, og lad os bare sige, det hedder x0, y0, og så prikker den med vores enhedsvektor, altså prikke med enhedsvektoren, ja, så ved vi jo, at gradienten, det er per definition den partielle afledet med hensyn til x i punktet x0, y0, fordi det er der, vi har gradienten her, og så den anden koordinaten, det er den partielle afledt med hensyn til y i x0, y0. Og så prikker vi den med enhedsvektoren, og den havde jo koordinaterne i 1 over 2. Så det er i 1 over 2. Men så har vi jo set, at prikproduktet, det udregner man ved at gange første koordinaterne, og så plus anden koordinaterne gange sammen. Så det her, det må være lige med et mærke med hensyn til x, altså den partielle afledt med hensyn til x i punktet x0, y0, og så gange med e1, altså de to første koordinater gange sammen, og så plus, og så f partielle afledt med hensyn til y i x0, y0, og så gange med e2, altså anden koordinater gange sammen. Og hvis vi sammenligner det med definitionen af dens retningsafledet, så kan vi se, at det er lige præcis den retningsafledet i retningen e af i punktet x0, y0. Så vi har altså vist, at vi kan skrive den retningsafledet i e-retningen. Den kan vi skrive som et prikprodukt mellem gradienten og så enhedsvektoren. Og det vil vi bruge lige om lidt.